Denne figur viser iltforbrug og energi til muskelcellernes arbejde under og efter et stykke arbejde. Det starter med, at kroppen er i hvile, og så starter arbejdet. I det arbejdet starter, kommer der det, man kalder iltdeficitet. Det betyder, at der ikke er nok ilt til at lave fuldkommen aerob arbejde, altså arbejde med ilt. I stedet får kroppen energi fra ATP og CP og glykolysen. Derfra får kroppen energi nok til at holde kroppen i gang det første stykke af arbejdet. Imens der er den her iltdeficitet, så stiger værktrækningen, og det øger iltoptagelsen. Når der så er kommet nok ilt til at lave en aerobe forbrænding, kommer den ind i det, der hedder steady state. Steady state betyder, at der er tilstrækkeligt med ilt. Så der bliver værktrækningen ikke i hvile, men i et normalt niveau. Ja. Så når arbejdet stopper, så kalder man det, at der er kommet en slags iltgæld, som også vist på figuren. Iltgæld betyder, at der mangler ilt til at genopbygge de ATP og kreatinfosfat og glykogenlagre, som vi brugte i starten i den iltdeficite fase. Altså, den her iltgæld, den sørger for, at vejrtrækningen den kun dæmpes langsomt og ikke bare brat. Det gør så der stadig kommer nok ilt ind, så vi kan opbygge lagrene. Det er vigtigt i forhold til, at vi pludselig skal i arbejde igen. På selve figuren så kan vi så se, at ud af x-aksen, der har vi tid, altså når arbejdet starter og arbejdet stopper. Og så efter arbejdet stopper, så har vi iltgælden. Og før arbejdet starter, så har vi den her hvile. Oppe i y-aksen, der har vi den mængde energi, CO2-forbrug, som der skal bruges til at lave det her stykke arbejde.